Goddag. Jeg vil i dag vise jer, hvordan I laver et countdown system, som du kan bruge til en masse ting. Jeg har lavet min fil, så den åbner jeg bare. Har vi her under tutorials og countdown. Jeg vil så starte med at slette det hele her. Vi kan starte på en frisk. Først så inkluderer vi vores fil, som vi skal bruge til at udskrive alt sammen. Sætter vi den til at bruge namespace. Namespace. Så starter vi her, så siger vi int main. Her starter vi vores generelle funktion. Først starter med at udskrive, hvor vil du starte nedtællingen fra. Så skal vi definere et par variabler. Først så tager vi int nummer, og bagefter int exit, og det skal være char det her. Så siger vi send, det skal så være det nummer. Vi skal huske, at vi skal lave en ny linje. Så siger vi mens nummer er højere end 0, skal vi gøre alt det her. Vi starter med at udskrive nummer, og så lave en ny linje. Og så siger vi at nummer skal være 1 mindre end det var før. Hernede så udskriver vi så for eksempel affyr. Og vi skal lige huske at lave en ny linje her igen. Og så udskriver vi igen, vil du afslutte, og en ny linje, og ny linje. Exit. Okay. J er lig med ja, og N er lig med nej. Og så har vi det køen. Så alt det her, der skal vi have her. Skal vi lave en while her. Der skal vi lave en lykke der, hvor vi skriver mens exit ikke er lig med j, skal vi lave alt det her. Står her, laver vi en ekstrem der. Markerer vi alt det her, så det kommer til at se ordentligt ud. Sådan. Så her starter vi at definere vores variabler nummer og exit. Og så siger vi, hvis exit ikke er lig med j, altså ja, skal vi lave alt det her. Ellers så skal den udskrive tak fordi du brugte vores program. Det den gør her, så siger den, mens nummer er højere end 0, så skal vi udskrive nummer og så en ny linje, og så laver vi nummer 1 mindre. Nå, lad os prøve at køre det. Jeg klikker F9 her for at køre det. Hvor starter nedtagningen fra? Se her, den kan ikke finde ud af at lave E. Nå, vi siger 2000. Så hvis vi afslutter, så siger vi, nej, vi vil ikke afslutte. Så
starter forfra igen. Nu siger vi for eksempel 10.000 her. Så siger vi afslut. Ja, nu vil vi godt afslutte. Der står tak fordi du brugte vores program. Og så skal man bare klikke for at lukke den. Det var det vi viser jer i dag. Jeg håber I kunne bruge det.